Pia Elgaard fra Ellum. Nicole Bertelsen. Fra Køge, Olivia Ankergren. Fra Dragon, Maluka Griby. Fra Ellum, Mille Nissen. Fra Roskilde, Nova Petersen. Og også fra Roskilde, Amalie Kolstrup. Så vi viser den her pige 11 år i gang også. Åh, oh, det ligner. Det er Amalie Kolstrup, der kommer næste ud af det her. Så er det Nova Petersen med brandbærsen. Så kommer Malou Griby fra Dragon på tredjepladsen. Det er pladsen lige nu. Det er Mille Nissen. Det er Motor Mille fra Ellum, der giver alt, hvad hun har i sig for at følge med her. Så har vi fra Køge, Olivia Ankergren, og så er det Nyvild Færdelsen. Ellum, lige nu. Så lader vi slukke her. Hvor er du foran der? Der er der altså Amalie Kolstrup lige nu, der stille og roligt stikker af her. Nu og gør, hvad hun kan for at komme op igen og lægge pres på sin klubkammerat Amalie. Jeg tror, det bliver sådan her til mål. Det bliver Amalie, det bliver Nova, det bliver Maluka Griby og Mille Nissen, og lige ved at komme op til tredje plads.